Hvad er et VPN, og hvordan fungerer det? Det kan du høre alt om i denne video. VPN står for Virtuelt Privat Netværk. Det er et værktøj, der krypterer din internettrafik og skjuler din IP-adresse og din virtuelle placering. Hvad bruges et VPN til? Et virtuelt privat netværk øger privatlivet og sikkerheden online betydeligt. Takket være kryptering kan tredjeparter ikke spionere på din online-aktivitet. Ikke engang din internetudbyder kan se, hvad du laver online. Et VPN giver dig desuden mulighed for at omgå internetcensur. Al din trafik dirigeres via en ekstern server, så du kan få adgang til websteder, der er begrænset i dit land. Du har brug for et ekstra beskyttelseslag, når du er online. Ikke alle websteder bruger HTTPS, en sikker kommunikationsprotokol, hvor S står for sikker. Hvis du besøger et websted uden HTTPS, kan de data, du sender eller modtager, blive stjålet af cyberkriminelle eller andre tredjeparter. Usikre apps lægger også din data. Men hvordan ved man, om den app, man bruger, er sikker? Det ved man ikke. Apps er som sorte bokse, og det er umuligt at vide, om de følger de bedste standarder for cybersikkerhed. Fordi et VPN krypterer al din internettrafik, behøver du ikke bekymre dig om usikre websteder eller apps. Det ekstra krypteringslag sørger for, at dine online data er sikre. På samme måde giver VPN dig mulighed for at blive hjemme, i det mindste virtuelt, selv når du er på rejse. Du vil ikke gå glip af dit yndlingsindhold, når du er i udlandet. Offentlig wifi er i sagens natur usikker. Hvis du bruger meget tid på offentlige hotspots, på hoteller, i lufthavne eller på caféer, er VPN-beskyttelse et must. Uden kan cyberkriminelle bruge mange metoder til at spionere på din internettrafik, stjæle dine data eller indlæse malware på din enhed. Når man er på offentlig wifi, skal VPN'et altid være tændt. Hvem kan bruge VPN-tjenester? Kort sagt, alle. En freelancer, der forsøger at undgå at spille sin latte på sin bærbare computer. En gamer, der undgår båndbreddebegrænsning. En rejsende, der nyder sit yndlingsindhold på farten. Et VPN er en schweizisk lommekniv. Du kan bruge den afhængigt af dine behov. Uanset om du er studerende, der kæmper med urimelige wifi-begrænsninger på din skole, eller en virksomhedsejer, der sikrer følsomme arbejdsdata. PS. Når du arbejder eksternt, skal du altid bruge et VPN. Forretningsdata er for følsomme til at blive sendt og modtaget uden et ekstra lag sikkerhed. Eller måske er du journalist, der arbejder under et autokratisk regime. Uden VPN-beskyttelse kan din frihed eller endda dit liv være i fare. Ideen bag et VPN er virkelig enkel. Alle fortjener et sikkert og ubegrænset internet. Ved at kryptere din trafik og skjule din IP, gør et VPN det til en realitet. Hvad er en IP-adresse? IP eller internetprotokoladresse er en række cifre, der identificerer din enhed, når du opretter forbindelse til internettet. Uden den ville enheder og servere ikke kunne udveksle oplysninger. Alle dine enheder har en lokal IP-adresse. Når de opretter forbindelse til internettet, tildeler din router dem en offentlig IP. Alle websteder, du besøger, kan se denne offentlige IP og din fysiske placering. Derudover kan online-spioner slå online-aktivitet tilknyttet en bestemt IP-adresse op. Din IP, placering og online-aktivitet er vigtige datapunkter for en person, der spionerer på dig og prøver at lave en detaljeret profil. Når du bruger et VPN, opretter du først forbindelse til en ekstern VPN-server, hvilket får det til at virke, som om du surfer fra et andet sted med en anden IP-adresse. Din online-aktivitet kan ikke spores tilbage til dig gennem din IP. Hvordan fungerer et VPN? Når du opretter forbindelse til et VPN, oprettes der en krypteret tunnel, som sikrer data, der transporteres mellem dig og VPN-serveren. For at sikre hver datapakke, omslutter et VPN den ind i en ydre pakke, som derefter krypteres gennem indkapsling. Dine data forbliver sikre under overførslen. Når de ankommer til serveren, dekrypteres den ydre pakke. En VPN-protokol er nøglen til VPN-teknologi. Det er et sæt krypteringsstandarder, der bruges til at skabe en sikker forbindelse mellem to enheder. VPN-udbydere understøtter normalt et par af disse protokoller. OpenVPN, den mest populære af dem, bruges af de fleste VPN-udbydere i verden. Det er meget konfigurerbart og tilbyder desuden en god balance mellem hastighed og sikkerhed, da du kan bruge den på både TCP og UDP-porte. Internet Key Exchange version 2 er en tunnelprotokol, der normalt pares med IPsec til kryptering. Det tilpasser sig godt til netværksændringer, hvilket gør det til et fremragende valg for telefonbrugere, der ofte skifter mellem Wi-Fi og mobilforbindelse. NordVPN har også implementeret en næste generations VPN-tunnelløsning. Det er NordLynx, bygget omkring WireGuard, den hurtigste tunnelprotokol på markedet. WireGuard er vanvittig hurtig og enkel. Den består kun af 4.000 linjer kode. Mindre kode betyder mindre plads til fejl. Den er let at implementere, kontrollere og fejlfinde. NordLynx giver højere hastighed og sikkerhed, og det fungerer upåklageligt. NordVPN. Online sikkerhed starter med et klik.